Denne video viser, hvordan MicroStation kan installeres på brugerens PC. Man skal gå til mappen MicroStation Install på Q-drevet, MicroStation Setup, MicroStation Install. Så skal man klikke på filen ms install bat. Jeg skal lige prøve at se på, hvad den indeholder. Den starter simpelthen, den går til den her mappe, og så starter den filen setup.exe op, programmet setup.exe op. Og hvis vi ser, så ligger den mappe altså lige her nedenunder. Vi prøver at starte. Det var forkert. Vi prøver at starte ms install bat, sådan der. Som I kan se, så går den til mappen, underscore udpakket og starter setup.exe. Det vil så tage lidt tid. Vi venter lige et øjeblik. Så er vi klar til at installere, og som vi kan se her, så har jeg på min maskine allerede installeret en række produkter. Hvis de ikke er installeret på brugerens maskine, så vil de blive installeret, når man nu trykker install på den her knap. Og så vil MicroStation blive installeret bagefter. Mange af disse programmer er nødvendige for, at MicroStation kan fungere fornuftigt. Det kan vi se, at den er ikke installeret. Alle de andre, der er grønne flueben ved, de er altså installeret på min maskine. Jeg har startet og stoppet optagelsen af denne video nogle gange for at forkorte den. Så selve installationen vil altså tage noget længere tid end blot at se videoen.